Nej, seriøst, jeg tror lige, du skal bare rotate. Ja, den bedste idé. Prøv at se her. Mayonnaise. Du er sådan en bitch, det er min mayonnaise. Mayonnaise on an escalator. Ja, det er min mayonnaise. Mayonnaise on an escalator. I'm going upstairs, so see you later. Ines, jeg har mayonnaisen til dig. Okay, så du har mayonnaisen til mig. Ja, værsgo. Nej, vi laver bare noget mere mayonnaise. Vi laver mere mayonnaise. Vi skal lave mere mayonnaise. Mere mayonnaise. Mere mayonnaise. Nej, jeg håber, du bliver forladt dig. Mere mayo. Mere mayo. Mere mayo. Det kan være French fries. Det kan være en god video til clips. Mere mayo. Mojo, vi skal have mere mayo. Dit fede svin, vi skal have mere mayo. Mayonnaise. Please. Please stop. Mayo. Mayo. Det er mig, der betaler. Ah! Hvad er fældende? Mayo! Mayonnaise! For dig, min sofa! Mayo! Lad være! Mayo! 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 Au! Nej! Nej! Mayo! Så er det bare at spise! Hey, mom, så vil du have en bid? Skal have en bid? Hey, mom, så skal du have en bid? Skal du have en bid mayonnaise? Mom! Nej, mom! Mom, så hvad siger du til lidt? Mayonnaise! Mom! Linus, stop! Vi skal bruge sofa og mayonnaise. Dreng, vi har stadigvæk ikke nok mayonnaise. Mayonnaise. Mayonnaise kan bruges til alting. Mayo. Det er et instrument. Det er et dejligt sofa, bror. Det er en dejlig sofa. Mayonnaise er simpelthen alting. Mayonnaise. Mayo. Mayonnaise. Mayonnaise. Mayo. Lad lige være. Mayo. Vi skal have mere mayonnaise. Hvor er mayonnaisen? Mayonnaise. Godt, vi smider lige alle tingene ind til brormand. Brormand, du sætter tingene op, ikke? Ja. Så smider jeg tingene ind til dig. Og husk mayonnaisen. Husk at sætte mayonnaise. Vi skal have et køleskab til alt mayonnaise. God idé. Jeg laver lige et køleskab. Jens, du er gay. Og du tager en spiller jo i dag. Jens, du er gay. Og du sidder og spiller her i dag. Jens, ja du stinker af Alice pegefinger. Jens, ja du lugter. Og du synes, jeg har ikke glemt noget. Det dufter. Jeg har ikke glemt at koge det. Må jeg så komme det op på toppen, så tænder jeg for. Fanden koger deres mayonnaise. Oh, man kan tænde for den, må jeg prøve at sælge dig på den. Ind i køleskabet, bror man. Wow. Han fryser og brænder hele på samme tid.
Hvordan? Nej, der er lukket. Nej! Nej! Guess you have to die. Ja, jeg åbner den bare i døren for dig. Ja, jeg er lige. Gå ind i køleskabet. Han spørger, om han må være med. Sådan en pussy. Hvorfor siger han ikke bare nu, jeg er med? Hvem? Om der er Kasper. Kæber og dæber. Hvor er det, han er blevet? Linus, hvor små det? Mojef, din idiot. Mojef, kan du lige være sød, og så lige stille dig op på den der, og så blive der. Okay, lad os gå. Så bare lige blive der på, og så lige lad være med at gå nogle steder. Ja, så prøv lige at gå til siden, og så går der hen på igen. Du skal bare sådan blive ved med sådan at gå lidt rundt. Op på, selvfølgelig. Ja, jeg tænder lige for den der, jeg tænder for den der. Okay, du skal bare lige begynde at stepdance der på, ikke også? Bare lige stepdance lidt på den der. Bro, du skal blive lige der. Kom nu, stil dig op på igen. Det gør ikke ondt. Er du en pussy? Bitch, what the fuck? Fuck. Nå, mig du. Jeg brugte penge på den der. Hjælp. Sugar boy. Hvorfor kan jeg ikke bringe min lort med mig? Plus du har ikke nogen venner. Seriøs, bitch. Jeg råder dig lige. Hvad sagde du? Hvad sagde du ting? Siger du ting igen om mig, hva'? Om han accepterer den! Nej, det tror jeg ikke, han har lyst til. Lige dag. Nu så er jeg i gang med at gøre noget vigtigt. Åh, pis. Ikke det. Jeg kan ikke det. What the fuck? Jeg kan ikke se noget på min skærm. Jeg bliver flinket rundt rent faktisk. Hjælp.